Jeg har faktisk lige lavet to videoer med, hvor der har været fire hunde med. Inden jeg hun er den ene af dem. Hun slapper så lidt af bagefter, smiler. Og Ronny siger, nu har du taget kameraet frem igen, så skal vi lave noget, så stiller jeg mig foran dig. Skal vi ikke? Og det var faktisk her, at vi herfra, ved den her vinkel, at vi har haft optaget det. Nu går de jo selvfølgelig med, fordi det er, jeg går herud. Lad os se, hvad de andre laver. Dem, der også har lavet noget på videoerne. Ja. Der er en, der er gået i YouTube deromme bagved og flyttet alle de her donuts til. Ja, han er dejlig skab. Han har også været med. Og så ligger der sørme en herinde under os. Har flyttet skoene lidt, har flyttet tæppet. Der er godt nok varme gulvet. Så enten er det, fordi hun gerne vil have varme, eller fordi der er for varme på tæppet, det ved jeg ikke. Det er altså bare lige sådan en lille hygge, bare lige for at vise, at hvad er der været sket her? Vi har optaget videoer, og som sagt, så er der foregået herinde. Og det er nogle Facebook-videoer, altså nogen, der kommer ud som reklame og sådan noget. Ikke? Så det var bare det, og så var det bare fordi Smilla, hun altid lægger sig sådan der. Ja, det er dig, Smilla. Du bliver så glad. Så jeg vil bare sige god dag til andre derude. Bettina, hun er i fuld sving derude lige nu med at ikke filme, men med at træne, fordi at, der er jo fuld tryk på træningen. De skal hjem, tre af dem i næste uge, tirsdag, onsdag og torsdag. Så der skal lige finpudses til sidste. Og så har vi jo lige fået en lille ny pige ind også, som der også er i gang med. Men jeg skal lave lidt flere videoer herinde. Jeg tog bare lige en break, og så vil jeg bare lige vise, hvordan smiler hun egentlig altid. Bare ligger der på ryggen, ikke? Det er sådan meget sjovt. Vi ses.